Jeg prøver lige at justere din hagerem. Er det den her, der driller hernede? Var det bedre? Det er ikke derfor, jeg er færdig. Hvad så? Er du tørstig? For jeg sveder mine støvler. Og mine bukser. Skal vi spise der i dag? Nej, jeg har lasagne til overspræk i går. Hvad skal Rasmus? Han skal lige have nogle penge til fødselsdagsbarnet. Var det bare det, vi skulle her? Ja, så tank benzin til ham. Det var det. Jeg hader, når vi skal stoppe og tanke benzin. Markus, der er tanke. Slet enhed. Forbindelse med